You had a terrible choice to make in Berlin. One life over millions. And now the world is at risk. This is the CIA's mission. If he had held on to the plutonium, we wouldn't be having this conversation. His team would be dead. Yes, they would. That's the job. I denne uge er der biografpremiere på Mission Impossible Fallout, det 6. kapitel i den populære actionfilm-franchise, hvor Tom Cruise spiller superagenten Ethan Hunt. Filmføljetongen blev skudt i gang helt tilbage i 1995 med Brian De Palmas udmærkede Mission Impossible. We're being ambushed. Abort, that's an order. Siden da har sagaen både haft sine op- og nedture, men Mission Impossible Fallout er helt klart en af opturene. En fantastisk thriller, drevet af både solid action og en solid historie, som er skrevet af filmens instruktør Christopher McQuarrie. Og foran kameraet finder vi ikke blot Cruise, men også en dansk skuespiller, Kasper Philipsen. Are we finally gonna do this or not? I have survived in this business with the help of a voice in my head. This voice is never wrong. And whenever I meet you, it tells me the same thing. What's that? Nothing. Herhjemme er Philipsen bedst kendt for sit arbejde på De Skrå Brædder, og han har haft mindre roller i film som Antboy og Ole Bornedals film om John Mogensen, Så længe jeg lever. Her med hans nye single, Nede i møget. Der er noget galt i Danmark, Dybbel Møllemaler, Hilda Elvensøn. Nej. Er det, vi skal? Jeg tror, vi kommer til at sætte den forkerte side. Og i 2016 fik Philipsen sit internationale gennembrud i Jackie, hvor han spillede over for Natalie Portman i rollen som selveste John F. Kennedy. Philipsen ligner da også den legendariske præsident, men han er anderledes olm og ond i Mission Impossible Fallout, hvor han har en lille, men vigtig birolle som en våbenhandler med tilnavnet The European. I'm here to do business. Tell the voice to flip a coin. Lad mig starte med at høre sådan det oplagte spørgsmål, der er sådan, hvordan kommer du med ombord på Mission Impossible? Har det været lidt i kølvandet på Jackie? Eller? Helt klart. Altså det har det helt klart. Men selvom det er i kølvandet på den, så er det jo stadig en castingproces, som man skal igennem, selvfølgelig. Og det er min agent i London, som ringer til mig og siger, at nu er der det her. Jeg var faktisk i Los Angeles og lavede et bånd derovre fra. Og ville jo gerne være med, så kan man jo pusle lidt med det der bånd der og lave det og kigge på det og sige, lave det igen og så få sendt det over. Og det var så nok heldigvis. Hvad med ham her, The European, du spiller? Fordi at, vi rører lige direkte midt ind i historien, kan man sige. Så vi ved jo ikke så meget om ham, udover at han selvfølgelig er lidt en skummel type. Fik du lidt mere at vide fra instruktøren Christopher McQuarrie? Der var ingen scene, da jeg kom. Jeg ankom på sættet 2 dage før, vi skulle optage. Og fik mødt instruktøren, og han viste mig, hvad de lavede. De lavede kæmpe store stuntscener der med helikopter og det hele. Og fik hils på Tom Cruise, selvfølgelig. Og så skrev han scenen til næste dag, altså ja, han må have skrevet den om natten, fordi jeg ved ikke, hvornår han ellers. Så efter vi havde mødtes og snakket, fordi han havde været sådan lidt, hvordan skal vi lige, og hvordan gør vi det her, og han må godt være sådan og sådan. Og, så det var jo dejligt, altså at få det skrevet til sig selv der på den måde. Og så er det jo, ja, det er sådan, som han er beskrevet, han er jo en undergrundsfigur, som lever af at sælge, hvad der er købere til. Ja. Inden for alt. Og hvad skal man sige, så har vi jo en handel, som går galt. Og det er jo ligesom, som han siger, Chris McQuarrie, det er jo the mission gone wrong, som ligesom sparker filmen i gang her. Ja, man kan sige, under alle omstændigheder, så er det jo netop scenen, der jo, du er med til at skyde plottet i gang. Ja, bogstaveligt talt jo på en eller anden led. Jamen prøv at høre. At komme på et sæt, hvor man bliver mødt med åbne arme af en instruktør. De havde filmet i et år på det tidspunkt. Følte sig velkommen, følte sig værdsat, og det var lige præcis det, han ledte efter. Og han var så venlig, og altså ikke uprofessionel, altså simpelthen bare en rigtig, rigtig rar mand at være sammen med. Og hele hans måde at være på som chef, kan man sige, og Tom Cruises måde at være på som chef, det forplanter sig jo i hele organisationen, og der er jo mange, mange, mange tusind mennesker involveret i det her. Og hvad skal man sige, når der er en god leder, så er det en god organisation. Og det var, han var simpelthen helt fantastisk, det må jeg sige. Hvis de havde filmet et år der, så har du været efter, at han jo smadret sin ankel, kære Tom Cruise. Havde han stadig lidt gåvanskeligheder? Han havde ondt. Ja.
og ja, virkelig ondt. Og der var en fysioterapeut, som hjalp ham med det. Og han ville ikke lade sig mærke med det, men han havde ondt. Og vi snakkede om det også her til premieren. Altså, han havde virkelig haft ondt, men han skulle bare igennem. Og han, hvad skal man sige, med Tom Cruise, han smitter jo med sin begejstring for det, han laver der. Og han laver jo sin stunt selv. Ja. Og det kan man se, og det er også det synes jeg også er en vigtig del af filmoplevelsen. Du kan mærke, hvor farligt det er, det der foregår. Mm. Altså, han kører uden hjelm 160 km i timen rundt i Paris' gader, mens bilerne flyver om ørerne på ham. Og han snakker lidt om, hvordan de havde gjort det. Han får ligesom malet en stribe i gulvet, eller på asfalten, hvor han kører. Ja. Og så er stuntfolkene i bilerne, der kører rundt omkring ham. Så det er ordentligt lavet, men der skal jo ikke gå forfærdeligt meget galt. Altså ikke små marginaler. Altså. Ja, det er jo røvfarligt, altså. Ja. Og det mærker man i filmen også. Ja. Det er ikke computeranimerede, vilde kampscener. Det er helt konkret og meget, meget, meget fysisk oplevelse i biografen, synes jeg. Ja. Ja. Og det er også med til at gøre det så fedt. Nu kom han jo galt et sted, men var du stadig lidt ærgerlig over, at du ikke lige fik lov til at lave en stribe vildstands? Jeg har jo lavet tonsvis af måske stunts kan man ikke kalde det, men stage fight. Mm. Forestillinger, hvor vi har kæmpet. Clockwork Orange lavede vi på teateret i Aarhus. Ja. Så jeg føler mig meget tilpas med stunt, og jeg elsker det. Men er jo også blevet ældre jo, og har måske ikke lavet det så meget. Så vi lavede, da jeg ankom, lavede jeg også ud over at møde folk, så lavede vi en stunt session med holdet. Bare for at se, hvad mit forhold til stunt var. Fordi de kendte mig jo ikke. Og uanset om man bare skal skydes, eller hvad man skal, så er det jo, skal man jo have en eller anden vis forhold til kroppen. Mm. Og i vores opvarmning, vi laver noget skyggeboksning, så får jeg selvfølgelig en fibersprængning med det samme. så jeg lå simpelthen på gulvet der. Ja, det var simpelthen så pinligt, altså. Men så kunne du relatere dig til Tom Cruise, så går over sådan, jeg har også ondt i benen. Så, når du har brækket fod, jamen prøv at høre, du skulle have set mig med mine fibersprængninger. men så bare stod og hørte stunts. Ja, ja, og han hopper over på højhuset. Præcis, ja. Der er lidt en kontrast. Jeg lavede en sympatiskade. Ja, og det var jo det var sødt af dig. Ja, nemlig præcis. Det er det hele koncept, altså. Men hvordan med kontrasten i forhold til sådan en amerikansk produktion og det danske? Fordi at selvfølgelig kan jeg forestille mig, at det er sjovt med hele det her store maskineri og alt det legetøj, der er, og de personligheder, man arbejder med. Men er det også lidt, hvad skal man sige, mindre personligt, eller hvad? Hvad er sådan plus eller minus? Jeg tror, kernen, det grundlæggende, er jo nøjagtigt det samme. Mm. Et kamera og to skuespillere. Dramatik. Altså, må jeg låne din blyant? Ja, det må du gerne. Ingen dramatik. Må jeg låne din blyant? Nej, det må du ikke. Dramatik. Altså, det er jo grundstoffet. Og det er jo fuldstændig det samme, om det er filmet på en telefon eller i en kæmpe produktion. Og så begynder man jo så at lægge lag på, af hvad man kan og hvad man ikke kan. Og nu for eksempel i forhold til min scene, hvis der er noget, vi synes, der mangler, jamen så kalder vi jo skuespilleren til igen, fordi det har vi råd til, og vi har vi mulighed for, fordi at vores kundegrundlag er så meget større. Mm. Og jeg kom til at tænke på, i forhold til danske skuespillere, der tror jeg, at vi er... Måske er vi bedre til at møde uimponeret op på et filmsæt, fordi at vi er vant til en meget fladere struktur herhjemmefra, og er ikke lammet af opgavens ydre omstændigheder. Dertil skal det siges, at jeg var ikke nervøs, da jeg skulle lave det her. Og selvom det selvfølgelig er en kort scene, så er han jo både, som sagt, jo involveret jo som producer og som skuespiller. Så hvor meget i selv sådan en, ja, hvis man siger, en relativt lille scene, du er stadig en nøglescene i forhold til plottet, hvor meget er han sådan involveret der? Hvor tæt samarbejdet I var det udover? Meget tæt. Ja. Helt klart. Altså, fuldstændig, og det var jo dejligt at mærke, men fuldstændig på lige fod i forhold til, jamen, hvordan løser vi den her scene, hvordan får vi det bedste ud af det her. Han er jo Ethan, og er på den måde jo grounded i sin karakter, kan man sige, hvor vi andre jo, jamen, hvordan fortæller vi historien bedst med The European i den her sammenhæng. Jeg flippede lidt over her i forgårs, jeg sad og skulle forberede nogle andre ting, og tænkte over, pludselig slog det mig, at jamen, måske er han den skuespiller, jeg har set allermest. Og det er jo lidt mærkeligt, for det har jeg jo slet ikke... Altså, jeg går jo i teateret hele tiden herhjemme, og
Men i min alder, jeg er 47, og Outsideren og Top Gun kom ud lige der, hvor jeg var helt plukkeklar. Ja, midt 80'erne. Ja, præcis. Ind i jamen, hvor jeg begynder at gå ind og se voksenfilm i biografen. Og så har jeg jo set Rain Man, The Firm, altså Born on the 4th of July. Jeg glemmer aldrig at sidde i biografen og se den. Nej, stærk film, ja. Jamen, altså, og det er jo bare, og det er jo bare blevet ved siden. Det er ret vildt, hvor ikonisk en eksponent for Hollywood, han har været hele mit liv, simpelthen. Hvis du skulle kåre ned til sådan en favorit, enten præstation eller film, hvad skulle det så? Nej, men det kan jeg slet ikke. Nej, det er fordi, det er så alsidigt. Ja. Altså, jamen, for eksempel Rain Man, altså, hvor Dustin Hoffman laver den her vilde karakter, men det er jo Tom Cruise, der driver det hele vejen igennem. Ja. Jeg tror, det er sådan en film, der vil du selvfølgelig sige Mission Impossible Fallout. Det er naturligvis det er selvfølgelig film. Ja, det får vi lige on the record. Altså, det er jo, det. Mission Impossible Fallout er klart hans bedste film nogensinde. Showtime.